Velkommen til Mac Basics. Lad os se lidt nærmere på bookmarks i Safari, altså bogmærker i Safari. Safari det er jo det program, Mac bruger til at læse hjemmesider med. Du finder Safari i din dock, og det ser sådan her ud. Lad os åbne Safari. Jeg er nu inde på Semitjaks hjemmeside, og lad os sige, at jeg gerne vil gemme et link, så jeg hurtigere kan komme ind på Semitjaks hjemmeside næste gang. Det gør jeg ved at trykke på bogmærker, og trykke på tilføj bogmærke. Her har jeg adgang til at gemme linket til Semitjaks hjemmeside på forskellige vis. Jeg starter blot med at gemme det i det, der hedder bogmærkelinjen. Jeg slutter af med at trykke på tilføj. Ved at gå op i bogmærker, bogmærkelinje, så har jeg nu adgang til direkte link til Semitjaks hjemmeside. Jeg behøves altså ikke at skrive selve adressen igen. Lad os prøve at trykke på bogmærker, vis alle bogmærker. Herinde der har jeg så en komplet oversigt over alle de links til forskellige hjemmesider, som jeg har oprettet. Jeg har en map, der hedder International News, News osv. Ved at trykke på plustegnet hernede, så kan jeg oprette en ny mappe. Lad os kalde den her mappe for Grønland. Her kan du vælge og indsætte Semitjak-linket. Nu er Semitjak-linket inde under mappen Grønland. Under Semitjak kan jeg vælge at ændre selve teksten. Lad os bare kalde den for Semitjak. Nu kan jeg gå op og trykke på bogmærker. Skjul alle bogmærker. Nu er jeg så inde på Semitjaks hjemmeside. Næste gang jeg gerne vil ind på Semitjaks hjemmeside, kan jeg gå op og trykke på bogmærker. Bogmærkelinje, Grønland og Semitjak. Bookmarks, bogmærker i Safari er altså en rigtig god måde at lave forskellige links til alle de hjemmesider, du er inde på meget tit.